Det her er min hemmelighed til en ren og smuk hud. Jeg har altid kæmpet med mine urenheder og bumser og har prøvet utallige dyreprodukter, men uden at det virkede. Jeg havde næsten opgivet, indtil jeg faldt over Australian Body Care. Deres produkter indeholder tea tree oil fra Australien, som virkelig har ændret min hud. Kittet forebygger udbrud, så jeg har næsten ikke haft nogen urenheder, siden jeg startede. Jeg har brugt dem i et godt stykke tid nu, og jeg kommer aldrig til at skifte til noget andet. Opgrader din hud i dag med Australian Body Care.